Forventningerne til Yamahas nye adventure motorcykel har været høje, langvarige og nærmest religiøse i sit udtryk. Store dele af adventure-segmentet har bevæget tissebukserne af bar spænding, siden Yamaha introducerede den her T7-koncept for snart 3 år siden. Det her T7-koncept bød også på en meget off-road-orienteret adventure-maskine til en ret skarp pris. Den er blevet forsinket af flere omgange, angiveligt fordi Yamaha bare vil have det mest kompromisløse produkt på gaden. Den kompromisløshed har fået adventure-fans endnu højere op i det røde felt, og forventningerne har været helt i top op mod lanceringen. Personligt har jeg også selv haft ret store forventninger til den her nye motorcykel. Mig og så en gruppe af mine rigtig gode venner, vi kører alle sammen på Super Tenere fra starten af 90'erne. Og det her, det er jo lidt en reinkarnation af den, kan man sige. Specielt en af de her drenge, han hedder Mads. Og han har altså også haft helt enormt høje forventninger til, hvad lige præcis den her nye Tenere 700 kan. Så jeg har sat Mads stævne herude i en grusgrav, sammen med den nye Tenere 700. Der er jo altid en risiko for, at den ikke kan indfri den legendariske status, som den næsten allerede er blevet givet af sine fans. Mads' forventninger har også været ret høje, så risikerer han måske at gå herfra som en skuffet mand i dag. Hæft, den er fed, mand! Ja, åbenbart ikke. Og ja, jeg må nok hellere give Mads ret. Det her, det er altså en fed maskine. Og noget af det, der gør den rigtig fed, det er dens lethed. Og her snakker jeg ikke rigtig meget om, hvor meget den vejer, men om, hvor let den er at køre. Jeg vil ikke kalde gasresponsen decideret sjasket, men der er altså noget mere at give af, end der er på mange andre lidt mere sportslige cykler. Og det gør den altså utrolig nem at dosere herude i terrænet. Motoren er en 2-cylindret rækkemotor på lige knap 700 kubik, og som vi også kender udmærket fra Yamaha MT-07. Det er jo ikke fordi, det på nogen måde er en motor, hvor man bare siger, wow, hvad sker der her, når man trykker på startknappen. Altså, den er sådan rimelig ordinær på mange punkter. Men det er en rigtig god motor, og det skal vi bare huske. Den leverer altså et fuldstændig lineært moment hele vejen op igennem omdrejningsskalaen, og den tager meget gerne omdrejninger, nærmest næsten hele ned på tomgang. Og igen, det gør det bare til en enormt let motor at køre. Du føler ikke, du mister momentet, og du føler ikke, at du lige pludselig kommer i en situation, hvor der ikke er nok gas at give af. Og så lyder den faktisk meget lækkert med den her potte, der er på. Men jeg vil sige, at man kan sagtens tilkøbe en Akrapovic-potte til, og så tror jeg altså, at den lyder sweet. Det gode ved Tenere 700 her, det er, at den fra starten er sat op til at køre offroad. Rigtig mange adventure-maskiner skal man tilkøbe en del dyrt ekstraudstyr for at gøre den klar til at komme lidt uden for asfalten. Det er for eksempel justerbar affjedring både for og bag. Det er nogle gode brede fodhviler og et godt smalt sæde, som man sidder rigtig fint på, men som ikke er for blødt. Og det gælder så for den sags skyld også, at den kommer med knopdæk helt fra starten, hvilket mange heller ikke rigtig gør. Den har også den her super fede, sporty, næsten lodrette front, som man kender fra den her genre af motorcykler. Det ligner næsten en af Lyndon Poskets kreationer. Den ser altså super fed ud, og de her LED-lygter, de giver altså et rigtig, rigtig fint lys. Og når vi så kommer her til førerpladsen, så sidder man altså rigtig fint, og der er ikke så meget at lege med her foran. Der er det store display her, som vi kan se, også står lodret sammen med den her lodrette front. Det synes jeg er ret fedt ud, men der er egentlig ikke så meget til det. Det er hverken med farver eller alle mulige ting og smarte ting, man kan trykke på. Du kan trykke lidt på to knapper heroppe og vælge noget triptæller, noget temperatur og noget gennemsnitsforbrug. Det er pretty much it. Og så er der en såkaldt offroad knap hernede, som egentlig ikke gør så meget andet, end at den slår ABS'en fra, så du kan
lave nogle mere kontrollerede udskridninger, hvis du ønsker det. Endnu en offroad-præget ting her, det er, at der allerede er lavet sådan en fin tværbar heroppe, hvor du kan sætte din GPS eller telefon, eller hvad det nu er, du har lyst til at sætte på. Det er der mange, der bygger på deres maskiner bagefter, men igen, det kommer altså helt fra starten her. Desværre så er den altså ikke meget tykkere end en blyant, vil jeg sige. Og de fleste ting er jo så lavet til at kunne sidde på et styr. Der er noget kraftigere i dimensionerne. Så jeg er egentlig lidt i tvivl om, hvor meget man egentlig kan få til at sidde deroppe. Men altså, det er meget sjovt, den er der fra starten, synes jeg. Og så har jeg taget en tur til det sydlige Sverige på grussporene i de svenske skove, som jo altså er en del af pensum for sådan en adventure-maskine her. Den kører godt, lad os sige det sådan, den shiner virkelig på sporene, hvor den måske på vejen godt kan have en tendens til at være en anelse kedelig. Så spændende er motoren altså heller ikke, og så godt kører den altså heller ikke med stort, smalt 21-tommer hjul foran. Men her på sporene er det altså virkelig fedt, og igen den her tilgivende måde at køre på, den er altså enormt rar, fordi du kan sagtens smide røven lidt ud i svingene, og så sagtens nå at gribe den igen, uden det bliver alt for dramatisk. Stående på den vil jeg så sige, at jeg stod bedre på den BMW 850 GS, som vi testede sidst. Som I kan se på videoen her, så regner det og er lidt køligt her i oktober måned, hvor vi har taget det her. Der vil jeg nok æde mine ord igen omkring udstyr og sige, at varme i håndtagene, det ville altså godt nok være fedt, hvis det var standard. Som nævnt tidligere, så bliver Tenere 700 leveret med knopdæk på. Det er ikke de groveste knopdæk, men de går an til mange situationer, specielt på grus og så videre. Men kommer du lidt ud i lidt mere mudret og vådt terræn, så begynder de altså hurtigt at slippe, som jeg har her. Og nu vi er ved det lidt negative ting, så er der selvfølgelig nogle ting, som også er lidt irriterende på den her motorcykel. For eksempel er beskytteren til koblingskabet nede ved koblingshuset. Den er lidt underlig plastik skarpekender, så den har det med at sidde fast i dine støvler og dine bukser. Og jeg synes også, at gearkassen skifter lidt dårligt, når man skifter ned fra høj fart. Altså bremser du ret hårdt og skal derved skifte flere gear ned på én gang, så er det som om den ikke rigtig vil tilbage i første. Der skal den altså lige have nogle hug, før den vil det, og det kan hurtigt blive lidt irriterende på gruset her. Og så havde jeg faktisk også håbet på lidt bedre lag bag den her meget stejle vindskærm. Det havde altså været fedt. Men altså jeg vil sige, hvis du køber en Tenere 700, så vil jeg med det samme tage den over sundet på en tur i de svenske skove. Det er altså virkelig sjovt, og det er ret underholdende. Og som sagt, enhver nybegynder kan bare gå i gang. Så for lige at summere op, så er det motorcyklens simpelhed, der gør den til noget specielt. Hverken motoren med de her 72 heste er jo et unikum, og det er resten af motorcyklen egentlig heller ikke. Men jeg må bare sige, at det samlet set altså er en super fed og virkelig letkørt og fed pakke. Du stoler virkelig på den her motorcykel på en måde, som er svært rigtig at købe for penge af mulige andre steder. Der er ikke vildt meget udstyr på, men det er også klart, at det er sådan, det er, når den koster kun 123.000 kroner. Det er altså et fund for de penge. Og selv hvis du skulle spække den op med lidt forskellige udstyr fra udstyrslisten, og lad os sige, at du bruger 10-15.000 kroner på det, jamen så er det stadigvæk langt under, hvad konkurrenterne tilbyder. Så for at citere min gode ven Mads, kæft, det er en fed motorcykel det her.